Hej alle sammen, det er Emil fra Juvelcraft serveren, som vil vise jer, hvordan man laver en profil ind på vores hjemmeside. Jeg går lige ud fra min account, og så går jeg lige herind, og så står der her, at du skal være indforstået med alt som der foregår på vores server, og du er over 13 år. De kommer ind på, altså der er nok ikke så mange der følger det, men ja, 12 det går nok. Det kan jo godt lige overleve 12. Men så heller ikke længere måske. Ja. Men du trykker på det, jeg er indforstået med de vilkår. Så laver du brugernavn, vi laver lige test. Test. Snablag hotmail.com. Okay. Så laver sådan her, vi laver bare lige en random. Ja. Kraft. S-H-H-7. Sådan der. Ja, denne men er ikke brugbar. Okay, så bruger vi bare en anden. Hvad fanden? Sådan der. Okay. Okay. Så videre. Den bekræfter den. Din konto er aktiveret. Tak for den. Okay. Så logger vi ind. Det må gerne logge ind. Okay. Så laver vi test. Det er da fint nok. Og være besøg. Okay. Så er du inde. Og ja. Serverinformationer og server snart og så alt det der skidt man bruger. Ja, det er faktisk det er til begge deres admins, så I lærer det, og vi putter en masse admins ting ind, hvordan man gør det og hvad koster, og så ja, der kan du bare se alt. Og så hvis du vil poste et nyt så sko og som fedt. Okay, så sender du og sådan en krone. Ja, sådan der. Så og der er dit indlæg er blevet tilføjet. Awesome og cool. Så går jeg ind. Fedt lavet. Ja, det var det. Vi ses inde på forum eller hjemmesiden. Hej hej.